is your tenpin. Tenpin er for kølet. Kan ikke sove. Jeg ligger tre dyner, tøj og lange bukser på. Så har vasket op også. Tænk på at kunne sætte den over der. Jeg har det ikke dårligt. Jeg har bare tandpine, og min næse er stoppet. Men det er fordi, jeg har mange knækkede tænder, så nogle gange gør det ondt. Når jeg tykker meget, for eksempel det der slik. Så jeg må ikke putte det der slik mere, jeg skal tygge af det der slik. Stop videoen, fordi jeg skulle rense, fordi jeg drikker så meget vand. Prøv at spise det her. Jeg er nødt til at løbe ud nu, fordi jeg drikker vand hele tiden. Så jeg er nødt til at stoppe videoen.